Nordisk Film præsenterer årets hyggeligste familiefilm. Nej. Jo, siger jeg. Nej. Jo! Hvorfor kan I ikke lade være med at diskutere altid? Tackle, vi diskuterer ikke. Vi skændes. Nej. Et hverdagsdrama for både store og små. Surprise, møgunger! Du kan sgu da ikke bare slå! Hvad vil du gøre ved det, Tove Frans? Hvad laver du, unge Stuart? Det kommer til at gå ud over mig på mandag. Anders and Madisons Terkel i knibe. Hvad så der, Terkel? Har du tisse i bukserne? Sjov. En historie om evigt venskab. Hvis det havde været en militærpistol, ikke også? Så havde det skudt kuglerne af dig, mand. Og uskyldig kærlighed. Se! Fede Dorin og tøsedrengen er kærester! Nej, jeg skulle da ikke forelske sådan en fed ko. Med musik, alle kan synge med på. Dallefrød, kom igen. Din mor, hun er for gavmild. Din far er 10 forskellige mænd. Og min far, han kan tæve hver en af dem. Og hvis det... Oplev Anders Madison i alle de folkekære roller som... Ulækre skøgeskrev af et forpullet fucking møglæderfjæs. Vi snakker bare så klamt, jeg får gøj sådan over dig. Du er for grim til mig, at din mor, hun er med på den værste. Sønne kæreste har jeg engang haft. Nej. Fyldt med det herligste ungdomshalløj. Så kan du lære det, mand! Sjov og spil op om! Du skal dø! Mundre løjer! Tak! Superspas! Terkel i knibe.